Godt, vi har nu oprettet en konto på Google Analytics og implementeret den på vores hjemmeside. Nu vil vi sortere vores data ud af rapporterne, så de bliver blandet med brugernes, når de besøger vores side. Det giver os et bedre overblik over trafikken på vores side. Derfor vil vi oprette et filter, som skal hjælpe os med det. Hvis I trykker på knappen administrator, heroppe øverst i bjælken, så kommer I ind på denne side. På den her side kan I ændre jeres kontoindstillinger, indstillinger for ejendommen, som er jeres hjemmeside, og det er også her, I kan finde jeres sporingskoder. Hvis I vil ændre visning af rapporten, så skal vi herover i den her blok, og det er det, vi gerne vil, for vi vil gerne sortere noget ud af en rapport. Så derfor vil vi gerne ændre en rapport, og vi går ned på filtre. Så kommer vi herind, og vi kan starte et nyt filter. Kald det ekskludere min IP-adresse. Her der kan vi vælge, om vi vil ekskludere eller inkludere. Men da vi vil sortere ud, så ekskluderer vi. Og det skal være trafik fra IP-adresserne, som er lige med min IP-adresse. Den nemmeste måde, man finder sin IP-adresse på, er ved at spørge Google, hvad er min IP? Og så har vi den her. Kopierer vi. Og sætter ind hernede. Og vi trykker igennem. Nu kan vi tjekke, om det virker. Vi går ind i rapporten. Der er altid oversigt. Og vi går ind på vores hjemmeside. Og som I kan se, bliver der ved med at stå 0 her. Det vil sige, at Google Analytics trækker ingen data fra vores hjemmeside. Nu har du lært, hvordan du undgår, at Analytics trækker data, når du besøger din egen side. Er det en ny hjemmeside, du har oprettet, så prøv at dele den på Facebook, så du på den måde får nogle data, som du kan arbejde med. Har din side meget trafik, kommer det helt af sig selv. Det var alt for den gang. Jeg håber, I vil se med næste gang. Hej hej.